Caroline Friskole. 9 studerende og tidligere studerende fra Københavns Universitet og CBS er i gang med projektet Space Moss. Det går ud på at udvikle mos, der gerne skulle kunne leve på Mars. Formålet ved eksperimentet er, at det gerne skulle være lettere for menneskeheden at skabe en koloni på Mars. Mosset skal bruges til vitaminer og til at lave medicin og måske endda også plastik. Hvis man sender mosset op til Mars og lader det gro der, behøves man ikke gentagende gange sende et rumskib derop med forsyninger. Selvom mange mener, at tanken om mos på Mars lyder fornuftigt, advarer professor John Jørgensen fra DTU Space alligevel mod projektet. Og nu live til vores reporter, Naja. Tak for det, Steffi. Jeg står her med John Jørgensen, som bestemt ikke synes, det er en god idé at tage mos med på Mars. Hvorfor synes du ikke det? Det er en katastrofe at tage mos med på overfladen af Mars. For hvis der nu var liv på planeten, så risikerer vi at tage en bakterie med, der kunne slå det liv ihjel. Men hvad med alle de andre gange, hvor vi har været i rummet? Har vi ikke taget bakterier med der? Vi tager jo aldrig noget med, for vores biosfære og alle vores rumskibe bliver steriliseret, før vi sender dem afsted. For netop ikke at brække ting, men som vi bagefter måtte kende, slog en helt ny ihjel. Det var alt herfra. Tilbage til studiet. De studerende bag Space Moss deltager i september med et projekt i verdensmesterskaberne i syntetisk biologi i Boston.